Hej så fandt jeg endelig tiden til at lave en goodiebox video over goodieboxen for september måned. Jeg beklager, at den først kommer ud nu, men det var en goodiebox fyldt med makeup. Og jeg havde det sådan lidt, ja, jeg kunne godt lave en video og vise jer, hvad for nogle produkter der var i den, men jeg ville nok gerne lige have lov til at prøve de fleste af dem. Og ja, jeg har ikke nået at prøve dem alle sammen, men jeg har prøvet nogle af dem. Så jeg kan sådan fortælle pænt, hvad for nogle produkter der var i boksen. Og så nogle af dem kan jeg sådan fortælle, at jeg selv har prøvet, hvad jeg synes om dem. Jeg har selvfølgelig været så mega smart at smide indlægssedlen ud. Jeg fortalte jer sidste gang, at der er sådan en fin seddel med, som faktisk beskriver hver produkt, hvilket mærke det er fra, og hvad de koster normalt og sådan noget. Men den har simpelthen været så smart at smide ud. Og normalt så kan man finde goodieboxens indhold inde på deres hjemmeside, goodiebox.dk. Men de har ikke uploadet den her boks endnu, så jeg kan ikke engang gå ind og få lidt hjælp til, hvad det her det er, mærkerne og hvad det koster. Så ja, jeg må lige gøre det så godt jeg nu kan, men jeg kan desværre ikke priserne eller noget som helst, for jeg har været så mega smart at smide den seddel ud. Det er typisk mig, men sådan kan det jo gå nogle gange. Ja, det første jeg vil vise jer, som var med, det var en puder. Stay Put Powder hedder den. Og det er igen det der med, hvilket mærke det er. Look Beauty, tror jeg. Det er et engelsk mærke. Det er de fleste af de her produkter. Det kan jeg huske. Jeg nåede nemlig at læse sedlen, inden jeg smed den væk. Men det var nogle engelske mærker. Så ja. Men jeg kan ikke rigtig bruge den her puder. Den er alt for lys til min hudtype, desværre. Så jeg har faktisk ikke rigtig brugt den, men den var altså rigtig fin. Der er faktisk en fin spejl med ind i den også. Men ja, en puder med. Så var der den her øjenskygge. I en meget frisk farve. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den. Jeg har heller ikke brugt den her endnu, fordi det er sådan en meget frisk farve. Og det er ikke sådan en farve, jeg vil lægge på her i hverdagen. Det er sådan en, jeg vil bruge, hvis jeg skulle i byen, eller jeg skulle et eller andet specielt. Så jeg har heller ikke brugt den, men super fed øjenskygge. Og det er alle sammen sådan nogle store produkter. Det er ikke små miniprøver, ligesom sidste gang. Så det synes jeg faktisk også er rigtig lækkert. Men ja, den er fra også Look Beauty. Også det der engelske mærke. Så ja, jeg ved faktisk ikke, om de har en hjemmeside. Det har de sikkert. Så kan man gå ind og finde alle de her produkter. Men jeg skal nok lige skrive, hvis jeg ser, at de inde på Goodiebox's hjemmeside har lagt en produktbeskrivelse ud af de her produkter. Så kan I selv lige gå ind og læse lidt mere om den. Så fik jeg sådan en her. MUA står der. Makeup Academy. Ja, det er lipglosser. Sådan en fin en her. Med 3 forskellige farver. De er faktisk super fine. Jeg har ikke brugt dem så meget endnu, så sådan lige i forhold til, hvor godt de holder og sådan noget. Det ved jeg ikke lige helt. Men super fine farver. Jeg håber, I kan se morgen. Prøv lidt til låget af. Sådan meget naturlige farver. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg er helt vild med den mørke røde. Men igen, jeg går ikke med lipglosser i hverdagen. Det gør jeg simpelthen ikke. Der bruger jeg bare Malepo med, som jeg er meget afhængig af. Men til byen og sådan noget, der synes jeg, det er super fine farver. Og jeg glæder mig rigtig meget til at bruge dem. Og jeg synes også, det er fedt, de sådan, altså, nu skal I vente til, I ser det hele, men de sådan har, den her boks, den indeholder simpelthen alt muligt forskelligt makeup. Og som sagt, så når jeg køber makeup, altså jeg har sådan min standard makeup, jeg bruger hver dag. Så det er ikke sådan, jeg lige går ud og prøver noget nyt. Så synes jeg faktisk, det er mega fedt, at man har fået det hele her i en boks, så man kan få lov til at prøve lidt nyt i stedet for, fordi at jeg kommer ikke ud og køber nogle nye produkter. Jeg har mine produkter, som jeg har brugt i flere år, som jeg er rigtig glad for. Så det er ligesom en mulighed for mig til at få lov til at prøve nogle produkter. Synes jeg har været lækker. Så skal I se min favoritting, jeg simpelthen er blevet så forelsket i, som er med i den her goodiebox. Det er en eyeliner. Ja, fast flydende. Det kan man ikke. Jeg vil sige, det er en fast eyeliner, men man skal bruge den, som hvis man bruger en flydende. Den er fra Fashionista. Ja, der står faktisk ikke så meget på den, fra Fashionista. Og det er sådan en gelé. Skal jeg se, nu kan jeg altså ikke se det ordentligt herinde, men eyeliner eller eyelineren er hernede i geléen. Kan se, jeg har faktisk brugt ret meget af den allerede. Og så heroppe i låget, så hvis man hiver den af. Sådan. Der er sådan en lille pensel her. Jeg har også allerede godt brugt den. Og så tager man simpelthen bare penslen her ned i. Og så tegner man bare, jeg bruger jo en våd eyeliner normalt op over mine øjne. Og ja, så tegner man bare med den her. Skidesmart, den er virkelig god. Jeg har altid været rigtig glad for min flydende eyeliner. Jeg har en fra Rimmel, som jeg altid har brugt. Og det jeg godt kan lide ved den flydende eyeliner, det er, at altså, når det er sådan en våd en, den jeg har min Rimmel, den er jeg rigtig glad for, fordi hvis jeg kommer til at ramme ved siden af, så kan jeg bare lige hurtigt rette det til med en vatpind. Det vil jeg sige, den her den er lidt mere fast, lidt mere hvis du brugte en blyant.
Altså det kan godt være lidt sværere ret til, men til gengæld så synes jeg faktisk, at jeg rammer mere præcist med den her. Jeg er virkelig blevet glad for den. Jeg skal ud og have den, når jeg har brugt den her op. Det er der ingen tvivl om. Den er bedre end min Rimmel. Jeg er så glad for den. Så det kan klart anbefales, hvis I står og mangler en ny våd eyeliner, så prøv den her gelé eyeliner fra Fashionista. Den er virkelig god. Så den sidste ting, der var med, det var sådan en her cheek blush. 3 forskellige farver, hvid, lyserød og brun. Og det er simpelthen til at markere dine kindben. Og igen, jeg har en solskinspuder, jeg er utrolig glad for, så det var meget sådan, jeg er ikke så god til at prøve nyt makeup, det er jeg virkelig ikke, men jeg prøvede med den her. Og det tog mig også lidt tid at vende mig til den, fordi jeg fik da rettet godt og rundt i det her. Men jeg har fundet ud af, at hvis man blander dem alle 3, så synes jeg faktisk, at man får en rigtig fin farve. Og jeg har den også på i dag, men man kan ikke rigtig se det i den her video, i det her lys her. Men simpelthen bare lige til at markere sin kindben op. Man kender den, men og så tegner man lige. Rigtig fin. Der er også et spejl inde i, så den er faktisk rigtig, rigtig fin. Ja, den er jeg også blevet rigtig glad for. Det eneste, der er lidt farligt ved det her Goodie Box, det er, at jeg synes, jeg bliver afhængig af de ting, der er i dem. Så det ender med, at jeg skal ud og have købt dem, når jeg har brugt dem op. Men ja, det var september måneds Goodie Box. Rigtig lækker. Generelt synes jeg med alle de her make-up-produkter, synes virkelig, jeg har fået noget ud af det. Og ja, så ja, jeg håber, I kunne bruge min video. Selvom jeg godt nok har kludret lidt i det med at smide den seddel væk. Det er godt nok træls. Men ja, det kommer altså ind på deres hjemmeside. www.goodiebox.dk. Der er en fin beskrivelse af deres produkter derinde. Og det er også der, I kan bestille dem, hvis I selv har lyst til det. Koster 139 kroner om måneden, og så får man en boks hver måned. Så det kan I jo overveje, men det er også inde på deres hjemmeside, man gør det. Så ja, have en rigtig god weekend.